Nøjsa, så er der sgu kommet pakke igen. Og undskyld, jeg baner. Der er noget ved den her pakke, jeg ikke er så glad for. Det her, det er en pakke med lige under 20 CD-singler. Og den er sendt fra Tyskland. Det, der undrer mig lidt, det er selvfølgelig måden, hvorpå den her, den er pakket ind. I kan se her, hvor altså, hvis det havde regnet, så det regnet direkte ind i pakken. Og det samme med hullet her, og sådan er det faktisk hele vejen rundt. Jeg var sådan lidt... det har været ganske billigt at købe de her fra Tyskland. Problemet har bare været, efter jeg har bestilt det, så har jeg været inde og kigge de her reviews, der har været. Og mange skriver, at de ikke har modtaget deres pakke. Jeg har modtaget den, men jeg har lidt bange anelser for, hvordan det kommer til at se ud, når at jeg får det pakket op. Og om det, jeg faktisk har bestilt, det er med. Nu har jeg ikke lige listen med det, jeg har bestilt, så jeg må gå lidt efter hukommelse, og det har jeg ikke så meget af. Så det må vi lige tage her i efterredigeringen. Men kiosken er altid ved min side, når der skal åbnes op. Så lad os da endelig komme i gang. Sådan, det var hurtigt. Og det her, det er altså en masse singler, jeg har bestilt fra Tyskland. Og det er 90'er og 0'er. Og jeg kan se, hvad er det her? Hvad er det her for noget? Det er ikke den rigtige... Nå, det kigger vi lige på. Sådan, så fik jeg lige fjernet indpakningen, og så er jeg kommet til bunkerne her. Og det, jeg sådan lagde mærke til at starte med, det var faktisk, at nogle af dem, de er ikke i deres original indpakning, faktisk, eller case. Faktisk er ingen af dem i en original case. Så det tyder på, at det er nogen, der har lagt og egentlig bare er blevet pakket sådan efter. Og det er nu egentlig meget pænt. Der er ikke riser eller noget, og det er jeg jo meget glad for. Men cases, de er ikke med. Det her, det er noget andenrangs cases, de kommer med. Men lad os endelig se på det. Jeg har faktisk lige talt det op. Jeg mener, der skal være 18, og der er kun 17. Så der skal jeg lige have tjekket op på, hvad det er, der ikke er blevet sendt med. Men her er det Spice Girl Goodbye. Jeg husker faktisk ikke at have bestilt denne. Spice Girls Wannabe. Og hvordan... sådan, var det ikke en del bedre? Nu kan I i hvert fald også se, hvad der foregår her på skærmen. Spice Girl Wannabe er jo også en, jeg mener, jeg kan huske at bestille. Jeg kan bare ikke huske, at jeg har bestilt den anden Goodbye. Den ser pæn ud. Og denne her, den er meget speciel. Jeg har faktisk lige fundet den. Det er en udgivelse fra Toybox med Best Friends. Nå, den var sgu heller ikke så god, den her. Og... det er sådan en rub. Kan I lige prøve at se. Lad os lige se, hvordan ser den ud. Den er okay, den er lidt beskidt. Hvis I læser, hvad der står her. Special smelling CD. Rub the disc and smell the toy galaxy. Og jeg havde faktisk købt en her for nogle dage siden. Det dufter som det der tyggegummi, man kan få. Det der børnetykkegummi. Prøv lige. Kan I duft? Det dufter af det der børnetykkegummi, man kan få. Og det her, det er jo også tilbage fra, er det 1999? Ja. Og det dufter stadigvæk. Det er egentlig meget godt. Jeg tror, jeg lægger den her til side. Jeg skal have fundet nogle bedre cases til de her. Wickfield Saturday Night. Når jeg kigger på de her sleeves, så undrer jeg mig lidt, fordi jeg synes godt nok ikke, ser de godt nok sådan ud. Hvad sker der her? Nej. Den her, den sidder fast i CD'en. Hold det op. Den er også en lille smule ridset, men altså det hjælper ikke, at jeg tror, at den har været våd på et tidspunkt. Og det kan jeg ikke få af, uden at det sidder på disken. Så der var en, jeg er meget utilfreds med. Lad os endelig se her. Det er
NSYNC, Tearing Up My Heart. Heart, Tearing Up My Heart. Og igen, så troede jeg lige, at den sad fast. Jamen, de er jo pæne nok, de her CD'er. Det gør ikke noget. Jeg skal bare have fundet de rigtige cases til dem. Og lad os se, hvad vi ellers har. Vi har noget Keep On Moving med Five. Five var jo også et band, jeg lyttede til sammen med et efterfølgende NSYNC og Backstreet Boys. Den er også rigtig fin. Fragma, Say What, Say That You're Here. Og det er en promo-copy. Det er nok derfor, den ser sådan lidt underlig ud. Og det her, det er altså maxi-singler. Og maxi-singler, det er dem, hvor der er singlen på. Plus, der er lidt forskellige versioner. Kan I huske dem her? Det er Snow Informer. Super fed sang. Og den kommer i rigtig case. I kan se, at det hele det passer. Og det gør det så næsten ikke, fordi jeg kan så se, at den mangler et eller andet her. Men det er noget tæt på en rigtig case. Den her, den kommer i her Snow Informer. Og vi kigger lige igen. Det ser rigtig fint ud. Sash, Adelante. Alle dem her, det er jo nogle, jeg tilføjer til min egen maxi single samling med CD'erne. Nu har jeg fået en hel del vinyler her på det sidste, så det er også på tide til at gøre min CD-hylde tilfreds. Og det gør jeg helt klart med mange af de her Rednecks. Jeg har vist kun én CD-single med Rednecks, så det, jeg kan tilføje en ekstra, det er også bare fint. Igen, jeg har heller ikke betalt særlig meget for dem her. Jeg tror måske, det er et par få kroner per styk. Endnu en NSYNC, I Want You Back. Og jeg tror faktisk, det er også en af de ældre. Ja. Og lad os lige se, det er fra 1996, denne single. Nickelback, How You Remind Me, er også en single, som jeg husker tilbage fra, dengang der var udgivet. De er godt nok svære at åbne, de her. Men heldigvis sidder de ikke fast. Margot, Tears Don't Lie. Jeg tror faktisk allerede, jeg har denne, men ikke den her version igen. Så går de fra hinanden, og kan se, den er knækket af her. Der er helt klart en sælger, jeg skal har snakket med her. Den her, den kommer jeg til at falde over. Det er lang tid siden, jeg har lyttet den. Det er Mauro Picotto med nummeret Komodo, som er en Komodo Viran, men nummeret her Komodo er også en rigtig, rigtig lækker dance, urban dance single fra, lad os se, hvornår det her det er fra. Hold det op, det bliver nok skrevet meget småt. Det er 2000. Enten er det småt, eller så er det mig, der bliver gammel. Den her, yes! Flat Eric. Med nummeret Flat Beat, Mr. Oizo. Yes! Jeg har singlen, men eller CD'en, men jeg har ikke slivet. Og slivet, der stod, at det var i dårlig forfatning, og det kan man nok næsten se. Det er ikke så pænt, I kan se her. Men ellers så er den egentlig meget nydelig at se på. Så den her, den er jeg super glad for egentlig at få med i min egen samling her med Mr. Oizo Flat Beat. Og ved ikke, om I kan huske den her lille fætter her, jeg prøver lige at zoome ind ham her. Han, i den her musikvideo, der sidder han på et kontor, hvor han tager en telefon, og så begynder beatet ellers meget sjov musikvideo. Han var vist også med i noget Levi's reklamer. Her med Mr. Oizo Flat Beat. Her er noget til damerne. Det er Mysterious Girl med Peter Andre. Og jeg har faktisk ikke kunne finde nogen af dem her. Eller jo, jeg kunne finde et album, men ikke singlen med Peter Andre. Og vi er tilbage i slut 90'erne, ved at tro. Skal jeg lige se, om jeg kan finde denne her. Den kommer lige herop. Vi er faktisk tilbage i 1996 her med Peter Andre i Swing Poolen, Mysterious Girl. Og den sidste, der har jeg faktisk også lige fået på vinyl. Her er det Eternal Flame med Roller Girl. Og lad os lige se, hvordan den ser ud. Den ser også rigtig fin ud, så der er ikke noget problemer med, hvordan de her ser ud. Dog er der et kæmpe problem med en af dem, der er blevet sendt. Plus, at jeg tror nok, at jeg... Og lad os lige se, om vi kan lægge det her ud. Jeg tror nok, at jeg er blevet snydt for en, så jeg skal lige have kigget dem igennem. Sådan. Der, det bliver lige et screenshot. Så tak, fordi I så med. Det her, det var lige en lille unboxing af nogle af de singler, jeg har fået hjem i samlingen.
Jeg skal lige have tjekket op på, der er noget med Spice Girls, så jeg kan lige kan huske, at jeg har bestilt. Og ellers tror jeg faktisk, der mangler en i. Ellers så tror jeg ikke, at jeg kommer til at bestille fra den her sælger igen, netop på grund af indpakningen. Den står ikke særlig pæn ud. Plus alle de negative reviews, der er på Discogs, hvor jeg har købt den her fra Tyskland. Og noget andet er, at kommunikationen mellem sælger og jeg, den har været meget manglende, fordi jeg har skrevet til sælger, og sælger har brugt flere dage på at svare tilbage. Så jeg var faktisk lidt bange for, at den her sending ikke kom. Men det gjorde den. Jeg er glad. Thumbs up. I må altså have en fantastisk dag, og ellers, I er selvfølgelig velkommen til lige at skrive ned i kommentaren, netop kun på grund af, at det er kniven, der siger det. Pas på. Han er kniv. Tak for nu.